Now on BBC One, See Here. Dejligt at komme ud fra storbyen og væk fra bilosen. Det er mærkeligt at tænke på, at for 100 år siden, der levede her indianer og cowboys. De levede i balance med naturen. Det spørgsmål er, hvordan går det med naturen og med indianerne? Ja, det har jeg tænkt mig at se lidt på. Udsigten, den er smuk. Det er smukt udsigt her i Grand Canyon. Prøv at forestille dig, at for 2 milliarder år siden, der var der et voldsomt jordskælv, og der var vulkanudbrud. Og det resulterede i bjerg, der var 8-10 km højt. Så kom vinden og vejret, og sled på det i 1 milliard år, og bjerget blev slidt væk igen. Så kom der endnu et jordskælv og vulkanudbrud, og endnu en gang opstod der et bjerg. Og derefter så har vind og vejr igen slidt på det, sådan så det ser ud som nu. For en 3-4 millioner år siden, der stod Coloradofloden helt op i niveau med, hvor jeg står nu. Så har den slidt sig igennem og længere og længere ned, millimeter for millimeter, gennem alle de år, og nu er den 1,5 kilometer nede. Så det, der ligger dernede, det er altså 2 milliarder år gammelt. Indianerne, de er imod, at menneskene laver om på jordens balance. Men det moderne samfund ser meget anderledes på forholdet mellem naturen og mennesker. Vi gør, hvad der passer os, og det har man også gjort her ved Hoover-dagen. Her har man bygget en dæmning, som er 218 meter høj. Det er en af verdens største dæmninger. Der er også bygget en turbine, der skal sørge for strøm til Las Vegas. For 60 år siden,
var der en flod dernede, som har flydt stille og roligt gennem flere milliarder år. Men så begyndte den hvide mand at lave om på det hele ved at bygge denne dæmning. Og resultatet er, at området på 180 kvadratkilometer er blevet oversvømmet. Det er en voldsom omvæltning. Vandet her bag mig, det er faktisk floden, men nu løber den altså 200 meter højere, og det har den gjort de sidste 60 år. For cirka 3-4.000 år siden kom de første mennesker til Amerika. De tidligste kulturer, man har fundet spor af, er fra Anasazi. De levede af landbrug og boede i huse gemt i klipperne, som man kan se dernede. For 700 år siden forsvandt de, og arkeologerne mener, at grunden var, at befolkningen voksede og voksede, til det var omkring 5.000. De har jo alle sammen brug for træ til brænde og til huse, så skoven er langsomt forsvundet, og jorden er blevet mere og mere dårlig og udtørret, fordi hvis der ikke var nogen skov, så kan jorden ikke holde på fugtigheden. Så for cirka 700 år siden er de så flyttet hen til et andet sted, men der er ingen, der ved hvorhen. Det er alligevel interessant at tænke på, at det er det samme, der sker for ulandene i dag. Der er lande, hvor befolkningen vokser og vokser, og de har brug for træ til brænde og til huse. Så forsvinder træerne, og jorden bliver dårlig, så man ikke kan dyrke den. Og på den måde er der ikke mad nok til befolkningen. Navajo-reservatets hovedstad hedder Window Rock. Den er opkaldt efter klippen der. Der ser ud som om, der er et vindue i. Window Rock blev anlagt i 1930'erne. Og dengang, der var der cirka en dag på hesteryg
til den nærmeste jernbane. Navahoerne er et godt eksempel på, hvordan det er gået indianerne, efter den hvide mand kom hertil. Navahoerne er USA's største indianerstamme. Der er ca. 200.000 navahoer. Deres reservat er mere end 62.000 kvadratkilometer. Det er større end Danmark. De har også deres egen regering og deres eget politi. Der er kun få byer her i reservatet. De fleste navajo-indianere bor ude på landet, ude på stepperne. Navajo-indianerne lever af fåreavl. Men de har store økonomiske problemer, fordi området her er meget tørt. Befolkningen vokser hurtigt. Cirka 40% er arbejdsløse, og 56% lever under fattigdomsgrænsen. De lever af socialt. Sheep, we have 22 right here, and goat is about 53. Like, they're gonna have a baby coming, like, next month, see that here? Yeah. Every one goat, they have to get two baby, so there's about 30 is getting ready to have baby. And there should be about, it goes, hits 90 goat one time, every year. And then we kill once a month, like that, you know, to eat. And the wool, we take it to the store, and we sell it by pound, like $2 a pound. This is about 1 pound. It was about, I don't know, but maybe 2. Can't tell. I never weighed it. Navajoerne har ikke levet fredeligt med deres naboer altid. I 1770'erne kom spanierne fra Mexico ind til området her. De ville gerne fange navajo-indianerne og bruge dem som slaver. 30-35 år efter gjorde navajo-indianerne oprør, men de led et stort nederlag. Spanierne stod her og skød mod indianerne over på den der side, hvor de havde gemt sig i nogle klipper. Halvfems krigere, 25 kvinder og børn blev dræbt. Derefter så ødelagde og brændte spanierne indianernes hytter og marker, der lå dernede i dalen. Og bagefter tog de får og heste med sig, og tog børn og kvinder som slaver. I 1840'erne kom amerikanerne her til navajo-indianernes område. Navajo-indianerne håbede,
amerikanerne ville hjælpe dem med at smide spanierne ud af området, og på den måde befri indianerne fra slaveriet. Men det gjorde amerikanerne ikke. Tværtimod, de gav tilladelse til, at slaveriet kunne fortsætte. Amerikanerne de var trætte af, at Navajo-indianerne blev ved med at overfalde de hvide. Der havde været mange små krige mellem indianerne og amerikanerne. Amerikanerne forlangte, at indianerne skulle underkaste sig totalt, ellers så ville de blive udryddet. Nogle få indianere adlød og flyttede til soldaternes fort. Men de fleste de blev her i området. I vinteren 1863 drog general Carson og 300 soldater gennem kløften her. De ville prøve at indfange indianerne. De som prøvede at undslippe, blev skudt ned. Mange af de ældre, som var svage til at følge med, de blev efterladt for at dø. Kun nogle få Navajoer undslap, og de flygtede nordpå til Monument Valley. Generalen tvang 8.000 indianere til at gå 450 km gennem det tørre område her. ...2.000 af dem døde undervejs af sult eller sygdom. 5 år senere blev Navajoernes ledere og regeringen enige om, at indianerne skulle få deres gamle område tilbage. Og nu det her reservat, Navajoernes område. Det her det er en af indianernes hytter. Det hedder en hogan. Den er typisk 6 eller 8 kantet. Der bor en medicinmand. Han er ved at lave et sandmaleri. Navajo-indianerne mener, at sygdomme har psykiske årsager, som kun kan helbredes gennem sang og sandmalerier. Når medicinmanden er færdig med at synge, laver han et sandmaleri, hvor han forsigtigt strør sandet ud. Han laver et helt bestemt mønster, der afhænger af den sygdom, som patienten har. Om morgenen, når solen står op, så bliver maleriet ødelagt, sandet samlet sammen og begraves nord for hytten. Og patienten får en smule sand med sig. Og så skulle han være helbredt. Okay.
It's kind of rough to live here. There's hardly job here in reservation, and so you have to learn how to do a silversmithing, how to make basket, how to do the weaving, a lot of stuff. They learn that way, and they resell, and they make living out of that way. Here on Navajo Reservation, we have problem with the drinking hall, with an alcohol, but not me, that I don't need these things. It's bad to get into alcohol, you don't have time to do something like this, so I stay away from those kind of stuff. There's holy to find a job here on reservation, and I guess they don't have anything to do, so they get into the alcohol here. I think this is the reason. We have TV, and a lot of teenagers today, they don't want to get away from TV, and they say it's too boring, they have to be nearby their TV, electricity, and everything. But for me, I grew up, I don't have any electricity, I don't have anything those kind. Been raised in the Hogan to live in it, but a lot of things are changing up to today. People that have vehicle, the people my time, we just have wagon and the horses, that's how I grew up. So a lot of things are changing. Nu er jeg nået til stedet, der er Navajo-indianernes stolthed. Det er Monument Valley. Den er berømt for dens meget fantastiske klippeformationer. Og herover er Harry Goldings berømte handelsstation. Ja, for 70 år siden tog Harry Golding sin brud med herud i det her øde område, hvor der ikke var nogen veje. Det var et meget hårdt liv. Harry, han kaldte sin kone for Mike. Harry startede en handelsstation her, og de var begge to meget gode venner med indianerne. Harry var meget interesseret i at skaffe noget arbejde til indianerne, så de kunne få et bedre liv. I slutningen af 1930'erne hørte han, at man i Hollywood skulle lave en film om cowboys. Filmen hed Diligencen,
Hal Golding tog til Hollywood og fik fat i den berømte filminstruktør John Ford. Hej, han anbefalede ham at lave filmen her i Monument Valley. John Ford kom hertil, og efter at have set området, besluttede han at optage filmen her. Den berømte skuespiller John Wayne var med i filmen Diligencen. Og efter den tid er der næsten lavet cowboyfilm her hvert år. Ja, som man kan se, så er plads nok, og der er himmel nok, men der er meget få indianere tilbage her i området. Nu bor indianerne i et bestemt område, deres reservat. Det er et område, som vi hvide alligevel ikke havde brug for. Indianerne elsker jorden. De opfatter jorden som deres mor. Men den kan ikke brødføde. Nu lever de af at lave smykker, ringe og forskellige andre ting, som minder om deres kultur. Og vi køber souvenirer fra dem, og når vi ser på dem, har vi måske den samme drøm som indianerne, nemlig at vi mennesker er en del af naturen. Og måske så skulle vi leve et lidt mere enkelt liv. Important news. After 17 years, See Here is changing. From next week, See Here will be transmitted on Saturdays. It will have a new look, a new presenter, Lara Crooks, and lots of interesting and exciting stories. We'll have a new home too, the Lighthouse Centre in Wolverhampton. The news review will be part of the new 45-minute programme. That's See Here on Saturday, from next Saturday, 10:40, BBC Two.